Jeg sidder nu her med Kasper Dein. Hvornår startede du med at spille ishockey? Det gjorde allerede, da jeg var 5 år gammel. Jeg startede måske allerede en dag, da jeg var 4 år med at stå på skøjter. Men på holdet, da jeg var 5 år gammel hjemme i Herning, hvor jeg er født og opvokset og spillede alle mine junior. Hvad har været din største oplevelse i karrieren? Jeg synes efterhånden, der har været mange. Jeg har været privilegeret og haft mange gode oplevelser med ishockeyen, men 2 mesterskaber i Herning. Et mesterskab i Tyskland, og mit første VM står meget højt på lystavlen og meget højt på af højdepunkter. Hvor længe har du spillet i Aalborg? Det er min 4. sæson, jeg lige har gået i gang med. Så det vil sige, at jeg kom derop i sommeren 2010 og har spillet 3 fulde sæsoner, og nu går det i gang med den 4. Så jeg har det godt i Aalborg. Min familie og jeg, vi trives, og jeg er glad for byen. Så tiden går hurtigt, så 4 år. Hvad er det bedste ved ishockey? Jamen, det er jo farten og intensiteten og lejen med spillet. Jeg ved godt, vi er oppe på et niveau, hvor det rammer alvor. Men det er jo noget af det sjoveste, vi ved. Det er at spille ishockey og kunne lege, som vi gør hver dag til træning. Så glæden ved spillet, det er fedt, men lige så meget at være en del af et hold og kammeratskabet på det, prioriterer jeg utrolig højt. Så glæden ved det. Kammeratskabet skal jo gøre, at du vinder nogle ishockeykampe, og det skal vi forhåbentlig også til at gøre. Hvordan er det at spille på landshold? Jo, det er rigtig, rigtig sjovt. Altså, det har jo været en stor ting for mig igennem rigtig mange år, og jeg får lov til at møde de allerbedste og spille VM, hvor mange af de helt store profiler er med. Så det er jo en ekstra stor udfordring i forhold til dagligdagen herhjemme, hvor niveauet ikke er lige så højt, som når du kommer ud og spiller internationalt. Så der får du virkelig testet dig selv, så det har været en stor oplevelse. Hvem er din yndlingsspiller inden for ishockey? Ja. Det er svært at sige nu. Jeg vil sige, da man var yngre, havde man altid en masse yngre spillere og en masse gode spillere, men altså, jeg vil sige, en Petr Skriko, som var, jeg nåede at opleve i Herning at spille både sammen med og have som træner, og synes jeg har været en kæmpe spiller og en stor personlighed. Men ellers, hvis man hiver en kliché frem, så en spiller som Wayne Gretzky har altid været en fornøjelse at se på. Hvor vil du spille i udlandet, hvis du selv skulle bestemme? Jamen, nu er jeg blevet for gammel til at tage til udlandet, så det er meget hypotetisk, men umiddelbart så vil jeg tage ud og opleve verden og tage over Atlanten og spille i Canada et sted, eller bo midt i New York og spille for en af New York-klubberne for at kombinere det hele og opleve verden. Jeg vil ikke nødvendigvis tage til Sverige og spille der. Jeg vil tage længere væk og opleve verden samtidig med. Hvordan ser fremtiden ud for dig? Uha. Nu er jeg ved at komme op i en alder, hvor jeg tager 1 år ad gangen. Nu har jeg kontrakt det her år ud, og glæder mig til spillet, og glæder mig at gå på arbejde og spille ishockey hver eneste dag, men en sæson ad gangen. Så nu tager vi den her sæson, og så ser vi, hvad der sker. Jamen, jeg siger tusind tak for en tid. Selv tak.